tak fordi I holdt med. Tak for jeres tålmodighed. Tak fordi I kom og råbte. Det lyder super fede, genial. Fuck jer, hvor vi er lige her i midt i København. Tak for det. Metallica er så taknemmelig for det forhold, vi har med Danmark de sidste 30-35 år. Så tak til alle sammen for at holde kørende. Og ved